Hej og velkommen til Wheel Parts. I dag laver vi en ny video angående Riviera-fæld. Riviera-fæld er også ejet af Stuttgart. Det er den samme brand, samme mærke, samme kvalitet. Stuttgart er der rigtig mange, der kender. Den, der hedder ST9, den kommer vi lige tilbage til. Vi kan lige få en rundvisning i, hvordan deres mærke, deres fælge er, og hvad er det for noget, de byder på. Starter herfra med RF107. Super, super fed fæld. Flowform. Fås i flere forskellige farver, flere forskellige bredde. Som man kan se her, det er en 10x20. Og så laver de også den, der hedder RV193. Rigtig, rigtig fed fælde. Som sagt, Stuttgart ST9, det er den her. Den er der rigtig mange, der kender. Dem ser man også mange af. Rigtig, rigtig lækker fælde. Og så har vi RF101'erne. Også en flowform fælde. Lækker, lækker fælde. Så er der RV130'erne. Dem kan man også godt få i forskellige størrelser. Og så er der en RV199. Det er sådan lidt en roterende fælde. Og så laver de den, der hedder RV192. Hvis vi starter tilbage med, jeg sagde flowform til at starte med. Flowform, det er jo den måde, man producerer fælden på. Det er, hvis man kan se, der, de har de her riller her. Mange af fælgene er begyndt at have de riller her. Tit og ofte, så er det faktisk et tegn på, at det er en flowform fælde. En flowform fælde bliver faktisk produceret sådan her. Hele fælgen har en vis bredde, som så bliver varmet op. Og der er to hjul, der kører fælden, drejer fælden ud i den bredde, den skal have. Det vil man også kunne se med de riller, der er på fælden. Det gør, at fælgene er lettere, og de er stærkere. Fordi de bliver strukket ud og ikke støbt i den bredde, de skal være i. Riviera laver rigtig, rigtig mange fede fælde. Det her det er bare en lille udpluk af, hvad vi har stående fra Riviera. Det der er fedt ved Riviera, det er, at man kan, når vi bestiller fælden til bilen, så kan vi få dem bordet til de biler, vi bestiller dem til. Det vil sige, har du en bil med 5x114, jamen, så kan vi få dem bordet i 5x114. Skal ET'en være ET20, jamen, så kan vi få dem lavet ET20. Og det gør, at vi har meget mere, hvad skal man sige, at spille med, meget mere at gøre med. Her engang, fælgene, Riviera-fælgen kommer ligesom de her. Der er ingen huller i, du kan se, der er lavet et lille hul der. Men der er ingen huller i. Når vi bestiller dem, så bliver de fræset. De bliver boret i de mål, vi bestiller dem med, og indpresningen bliver lavet, som vi gerne vil have det. De nye carbon farver her, de har lavet en lækker, lækker farve. Man kan lige danse et billede af, hvordan det er. Det er en poleret front. Og en koksgrå baggrund. Og det er lige så den med RV193'erne her. Farven er super, super fed. Altså sådan en solskinsdag, der har man fat i den helt rigtige. RF101'erne, det er også en flowform. Flowteknik står der her, men det er også en flowform fælde. De vejer faktisk ikke så meget. De er omkring 30% lettere og 30% stærkere end normal fælde. Går man over i de andre modeller her, jamen, så er man over i en støbt fælde. Den her, den er lidt tungere end de andre, men til gengæld kan den også bære mere vægt. Den har en højere load. Per fælde, det vil sige, har man en stor A8, eller har man en transporter, en T6 og T5, der kan de der fælde være der uden problemer. RV199'erne, den har en lidt mere børstet hvad skal man sige, overflade, en finish, altså en roterende fælde, som ikke er retningsbestemt desværre, men nogen kan leve med det, andre kan ikke, og det skal der også være plads til. Igen er vi over i en flowform med de her 192'er. De her fælde her, de vejer omkring 9,8 kg stykket. Fordelen ved Riviera fælde er jo, at det er en flowform fælde. Det vil sige, at man for mennesker, det roterende vægt, man har, det er jo altid det vægt, man skal sætte i gang, man skal have for mennesket. Og det er jo det der fordelen ved de her letvægtsfælde gør, at har man en hurtig bil, der skal accelerere fra 0 til 100 på et vist tidspunkt, jamen altså, har du lettere hjul på, og det gør, at du får en bedre acceleration. Du sætter hestekræfterne bedre i hjulene og på asfalten, og det hele spiller noget. Men det der er fordelen ved Riviera, det er, at kvaliteten,
kvaliteten er absolut i top. Vi sælger rigtig mange af dem uden reklamationer, siger Nye 13. Hvor i forhold til mange andre brand, der kan man jo sige, at nogle gange så går det lidt for stærkt. Men Riviera ved, hvad de laver, og det er et mærke, som vi fører rigtig meget. Vi har rigtig mange kunder, der vælger de her fæld, og det er der også en grund til. Man kan sige, man får jo en fæld, der er faktisk ikke er så dyr. Man kan sige, sådan som den her koster jo omkring en 3400 kroner per styk. De fås i en, 8,5, 10 og en 11 tommer bredde. Og lige så den med de andre. Men jeg håber, I har fået noget ud af videoen, og I nyder det. Vi kommer tilbage med nogle andre videoer, og gør jer klogere på, hvordan tingene hænger sammen. Kan I have en god dag.